Hej, velkommen. På det seneste er danskheden ved at forsvinde, og det seneste forskning viser, at danskere ved mere eller mindre om danskhed, og hvad danskhed egentlig er. En rigtig stor del af alle mennesker mener, at indvandring er ved at invadere Danmark, og vi har derfor fundet nogle forskellige borgere, som vi gerne vil snakke lidt om danskhed med. Nå, Alena, hvad synes du så, at danskhed er? Danskhed for mig, det er, at jeg kan komme hjem til mine børn og slappe af sammen med min dejlige mand, og danskhed er selvfølgelig også persillesovs og de røde og hvide farver. Men hjemme hos mig, der er vi meget originale, og det er virkelig noget, der betyder noget for os i vores hverdag. Danskheden, den lever i vores hus og i vores hjerter, og det er rigtig vigtigt for os. Vi hylder danskheden rigtig meget, og vi er også rigtig gammeldags på det punkt. Og derfor tager vi os tit ud i det danske landskab og mærker danskheden under fødderne. Så du synes ikke, det er dansk at gå til koncert for eksempel? Altså det er meget forskelligt, men for mig der er det rigtig meget i vores hus og hvordan man selv har det med det. Du ødelægger dit syn på danskheden, at der er så mange indvandrere. Altså jeg har det lidt sådan, at hvis de opfører sig fint nok og sådan noget, så synes jeg godt, de må være her. Bare de ikke sådan rører min familie eller mine børn. Det skal de ikke. Og de gange, hvor jeg så har set i nyhederne, at de har gjort nogle dumme ting, altså det påvirker selvfølgelig også mit syn på dem rigtig meget. Men så længe de kan finde ud af at opføre sig ordentligt, og så er det fint. Men jeg synes bestemt ikke, at danskheden er ved at forsvinde. Det lever i vores hjerter. Nu skal vi starte med Jonna, 188 og bruge på ældrepleje. Hvad er danskheden så for dig? Danskhed for mig, det er, at jeg kan ligge trygt i min seng i ældreplejen der, og at mine børnebørn, de har det godt, og de vokser op og bliver rigtig danskere. Og hvis nu maden skal komme ind på banen, så er det godt med en måltid stikflæsk med persillesovs, for det smager bare så dejligt. Ja, selvfølgelig gør det. Er du enig i, at danskheden er ved at forsvinde? Ja, det er jeg helt enig i. Jeg føler, at indvandrerne de bare kommer ind i vores land og sådan tager, fordi de tager vores jobs, eller også tager vores penge, og de gør ikke rigtig noget godt for vores land. Jeg føler bare, at de efterlader os med utryghed, fordi de laver alt det der med kriminelle, og de er bare ude i banderne konstant, og jeg synes bare ikke, det er i orden, at indvandrerne de er her i Danmark. Hvad snakker du om en rigtig dansker? Hvad er det? Jamen, en rigtig dansker er en person, der er født og opvokset i Danmark, og en helt dansker. Og jeg føler ikke, at en rigtig dansker, det er en, som der har lært sproget, om jeg så må sige, er herved dansker. Nu skal vi starte med Ibrahim. Han er fra Syrien og flyttede til Danmark for 7 år siden. Hvad er danskhed så for dig? Danmark er en god land, en god økonomi, en flot natur og så videre. Der er også, de tager også godt mod de fleste indvandrere. Undtagen nogen. Fuck dig, PK. Ja. Og der er mange indvandrere, der får et job, men der er også mange, der ikke gør. Der er mange danskere, der tog dårligere end indvandrere. Men der er faktisk mange, der er hårdt arbejdende. Stegt flæsk med persillesovs er Danmarks nationalret. Det er noget pisse lort, for jeg må ikke spise det lort, fordi jeg er muslim. Og stegt flæsk, det er for en gris. Det burde være en ordentlig stor fed hakkebøf med brun sovs og løg. Har du venner, som ikke er indvandrere? Ja, jeg har mange venner, som ikke er indvandrere. Men de fleste er indvandrere. Vi laver alt muligt lort, og vi render og laver ballade. Hvad synes du om dansk musik egentlig? Jeg synes, den er fucking god. Mig og min fætter, vi er ude til koncerter med Rasmus Sebak hele tiden, mand. Sidst er også et menneske, vi snakker med Assen. Han er noget gammel og bor i Havneby. Danskhed for dig. Danskhed for mig, det er, når jeg kan spille fodbold med mine venner i klubben og i fritiden. Jeg kan også godt lide mine lærere i skolen. De behandler mig rigtig godt. Jeg skal også gå i skole. Når man er i dansk, så kan man godt lide persillesovs. Og man elsker sin familie og dyr. Hvad synes du om alle indvandrerne i Danmark? Jeg er glad for, at der er så mange fra andre lande i Danmark. Det er som sjovt at lege med. Selvom de nogle af de store drenge godt kan lave ballade. Og at dem, der tror på alle, også skal være lidt skræmmende en gang imellem. Så kan det godt virke lidt forskelligt fra os andre. Men jeg er stadig glad for at vælge mine venner, som er fra et andet land. Og på det har vi fået danskernes mening på plads som danskere. Og så med på tirsdag, hvor vi skal snakke om